Velkommen til årets Teletank 1987, der i år hedder Byttecentralen. Som I kan se, at kulisserne har rundt omkring, så er der... Det er 6. gang, at vores aktører de går på scenen, og her i forsamlingshuset, og der er både gamle og nye kræfter på scenen. Når der ind imellem flyder nogle ukvemsord og nogle små eder, så skal skuespillerne ikke lastes for det. Det er taget rent udsagt fra manuskriptet. Personerne, som optræder her på scenen i aften, det er Manfred Olsen, og han er plattenslager her i stykket, og rollen spilles af Erik Bæk. Hans kone Syrine spilles af Kirsten Bæk. Fru Larsen i Ismageriet spilles af Elly Jensen. Politimester Spjællager spilles af Per Henriksen. Fru Spjællager spilles af Charlotte Janum. Stine Simmelkjær spilles af Lene Roden. Orlovits, en gæstearbejder, spilles af Tove Rasmussen. Anton Nokkerup spilles af Jens Guldsmed Thomsen. Erotika, hans kone, spilles af Paula Thomsen. Telefonvolde spilles af Jens Karl Jensen. Himmerslev spilles af Erik Janum. Og som soufflør har vi Lili Madsen. Regissør er Mogens Madsen. Sminkør Erna Hjort. Og instruktøren det er Karl Martin Henriksen. Og ude bagved har vi Peter Roden siddende. Han står for teknik og lyd. Og når vi spiller melodien, som næsten er blevet vores Kingens melodi her i forsamlingshuset, når vi spiller Teletank, så håber vi, at I får en god og hyggelig aften ud af. Velkommen. Så! Hvad får de sgu andre at tænke på? Kan du se ham derovre til venstre? Hvem er han? Ja, det er der Sprogø. Røv. Jamen det er altså Manfred. Ja, jeg har holdt øje med ham længe. Og han er da altid med. Skulle der ikke i en amerikansk cowboyfilm, Syrine? Du er alt for klog. Ja, jeg er nu ligeglad. Det var nu ham. Hold kæft. Hvem? Han var nu alligevel vaksom betjenten. Sheriffen. Hed han det? Sheriffen? Severinsen? Ja. Så, hvor er Manfred? Nu er der sgu en rotte i fælden. Ja, det var sgu heller ikke for tidligt. Vi har ikke tjent en øre de sidste 4 dage. Det er Emma Olsens automagasin. Ja. Hvem? Lortevogn. Jeg er ikke hjemme. Sagde de den blå? Nå, jamen, så vent til der bliver regnvejr. Så kan I snakke om startbesvær. Ja. Kan I ikke rente den i gang? Svindel? Nej, men nej, de 3 andre, der har haft den, de har da... Hold kæft! Hallo, de taler med direktør Manfred Olsen selv. Hvad drejer det så om? Ja. Handel tilbage? Det kan der ikke være tale om. Den er købt som det set. Og i øvrigt så har jeg en flok af ivrige kunder, som står herude, som ikke kunne komme til om dagen. Så må de jo vælge aftenen. Ja, ja. Nå, skråt op. De skælder også altid ud, dem der ringer. Ja, ham Mikkelsen der. Det var den 4. i dag.
Jo, først, så var der ham med bagruden, der var faldet ud. Ja, og så ham, der havde jaget armen igennem fronthjelmen. Ja, så ringede de fra banken. Det var noget om at veksle, eller hvad det var. Og så ham, der havde tabt både et hjul og en kooperator. Ja, det er godt. Ved du hvad, Manfred? Der er noget, jeg er kommet til at tænke på. Nå, det lyder sgu spændende. Er du nu også helt sikker på, at de biler, du sælger, de er helt i tip-top stand? Skal du ikke i 6, Irene? Jeg tror, det er noget skidt med brugtvogn, Manfred. Du skulle tage og prøve noget andet. Du er jo... Far, han sagde, ham ud fra Vestermarken. Ham, der købte en gammel skolebus. Du kan nok huske, han skulle bruge den til redskabsbur. Ham? Ja. Han sagde jo, at jeg var den fødte sælger. Smidig. Det er du nemlig, Det er man Manfred. måske nok. Det er du nemlig, Manfred. Jeg kan da også huske, at du slog da han havde sagt det. Jeg synes, den du skulle prøve noget nyt. Ham der er den gamle bankdirektør Hakkebrokken. Han er sgu ikke Hakkebrokken. Han er Brokhagen. Ham. Han ser sløj ud. Ja, jeg tror snart, han presser af. Nå, og hvad så? Søg. Du er sgu ikke for klog, Irene. Da ville jeg da ellers gerne være direktørfrue. Tror du måske ikke også, at jeg kunne blive smart og belevende, hva'? Ud og luk op. Hvis det er en, der har købt, er jeg ikke hjemme. Men hvis det er en, der vil, er jeg selvfølgelig. Jeg søger Olsen, den grisesvin. Altså, hvis de har købt, skulle jeg sige, så er han ikke hjemme. Men hvis de vil... Nå, der du er. Lad da du sælge mig, gamle lortespand. Den kunne sige tøm, tøm. Jul ikke går rundt. Jeg desperado hentede 16.000 kroner tilbage. Det er ikke af mig. Jeg er ikke af dem. Vi kan sgu ikke sådan have frem og tilbage. Niks. Jeg ikke får penge tilbage. Nej jo. Absolut ikke. Hvad nu? Gud altså! Hør, hvor Manfred han kan snakke udenlandsk. Jeg beholder gamle lortespand. Du beholder mine penge. Korrekto. Ja, jeg mener, på mandag skal du få dine penge. Banken har lukket i dag. Banco Smecco. Altså, i dag er fredag, morgen lørdag, overmorgen søndag, så kommer mandag. Ja, han er nu altså ikke helt tosset. Korrekto. Men da jeg henter penge, Nemlig. Okay jo. aho, det her i Danmark kan hjælpe at spise et æble. Irene, skriv lige på kalenderen, at den her har været her. Så vi ikke glemmer, at han har været her. Og så skal der ligge 16.000 kroner. Og mandag, få navn og adresse. Jamen, men Manfred, hvad er det for en bank? Jamen, vi har da ikke... Hold kæft, Irene, skriv! Ja, så var det lige navn og adresse, tak. Stanislaus Orlovits, Slætbegræns Boulevard 174, anden til højre. Ja, tak. Det er udmærket. Det er jo så lige til. Det kan jeg sagtens huske udenad. Ja, det er perfekto. Så jeg kommer
det heller ikke hedder perfekto. Det kommer af latin og hedder perfekt. Ja, vel. Original. Altså, det var da en værd omgang. Da han hævde den kniv frem. Hvad da? Ja, jeg tror godt nok, han har stukket den i vommen på dig. Ja, det var vel nok gyldne skæb, hva'? Jamen, jeg blev nu helt rystet, mand, for. Jeg kunne også godt trænge til en afstivning. Giv mig en tår. Ja, det bliver jeg nu ikke hverken fuld eller tørset af. Hvis han nu havde stukket den kniv i dig, så tror jeg nu nok, jeg har ringet til politiet. Tænk. Der er sgu da ingen politi her i den rødne by om natten. Nå, nej. Jamen, havde der sådan det bare været i til at se ved telefonen. Ja, ligesom dem, jeg ser i fjernsynet. Eller sådan en detektiv. Ja, han kunne få nok at lave her i byen. Så nogen har vi det også herhjemme, Manfred. Har vi ikke? Jo. Detektiver. Jo. Det har vi måske nok. Det skulle du give dig til. At være detektiv her i Kvabberød-Gumlerup Kommune. Jamen, det er jo efterhånden en halvstor by. Og når der så ikke engang er noget politi om natten. Hold kæft med alt dit brøvsirene. Du kværner løs som... Ja... Hvad var du sagde? At du skulle slå dig ned som detektiv her i byen. Det hedder sgu da detektiv. Det hedder detektiv. Og hvordan skulle jeg... Jeg kan vel ikke... Nå. Og begynder du nok at loppe dig. Så ved jeg, at du er ved at få en god idé. Det gjorde du nemlig også, inden at du blev opfinder og svampeavler og tryllekunstner. Du rejste rundt med dukketeater. Fanden med det, Sirene. Det er fortid. Ja, og likus på prostitution. Det hedder sgu ikke prostitution. Det hedder provision. Nå, ja, men jeg kan da i hvert fald huske. Jamen, det var da noget sørgeligt noget. Der dør jo næsten ingen. Skal nu være med det, Sirene. Detektiv. Så skulle man starte et bureau. Er det den grå dernede med kun én bagskærm? Det er en Peugeot, din tosk. Klap du lige i øjeblik. Detektiv. Man kunne sidde her på sin dertil indrettede flade og passe telefon, skovle pengene ind fra kletter. Hvad er nu det er for nogen? Det er kunder. Og så kæft, Sirene. Jeg synes, jeg så en annonce i Politikken i går. Find lige den. Ja, den må jeg have pakket fisken, hvor det er inde i. Åh, din tosk. Nå, men jeg kan nok huske det uden af. Nå, tror jeg, dævel med lykken, den banker på. Sirene, fat, pen og papir. Vi indrykker straks en annonce i bladet. Flux. Ja, Manfred, så er jeg klar. Forbrydelse opklares. Fra 9 til 16. Ja, Manfred, videre.
Det vil så fremskaffes. Ja? Skygning foretages. Ej, det synes jeg godt nok er noget pjat. Hvad er noget pjat? Det med skygning. For de kan da lade være med at sætte sig lige i solen. Ja, så må de da købe sig en parasol. Ja, jeg gider i hvert fald ikke ret rundt på skyld. Nej, skøn guderne skulle vide, at du kunne være god fælsk. Skriv. Ja. Vidner 2.000 per styk. Og så under neden vores adresse og telefonnummer. M. Olsens privatdetektiv. Ja. Hvad så, Manfred? Hvis nu telefonen bliver lukket? Ja, for helvede. Der var jo den der rykker. Den regning. Og så en rykker. Den 11. Hvornår er nu det er? Ja, det er i forgårs. Au, nå. Men så skriver du sgu bare nedenunder, at hvis ikke der svares, så henvend dem i ismejeriet. Nå ja. Men hvad så, Manfred? Så sløjfer vi bare den der om festsange, ikke? Nej. Det er skønt nok at have en dør stået åben i starten. Du skriver nedenunder, festsange skrives og duplikeres. Ja. Så må vi nok hellere give fru Larsen i ismejeriet besked. Nej, den tid, den sov. Den skylder vi jo også. Du sagde vel det til hende, at jeg bad om den anden der? Ja. At vi går og venter på noget tobak fra Journalbanken. Hvad sagde du? Hvad dævlen er du vævler om? Jeg sagde en check. Jamen, er det ikke også tobak, Manfred? Hvad har jeg dog gjort? Journalbanken. Jeg sagde Nationalbanken. Altså, når man snakker om solen, så skinner den. Ja, det er jo nok muligt, men alt det snak, det kan du ikke gøre det. Og tobak fra Journalbanken, det er jeg ligeglad med, for jeg ryger ikke. Se her, Olsen, her er en regning, og den er snart så gammel som et husalem. Det kære kæreste på Larsen. Sid ned. Mit husalem. Det er der hovedstaden i. Hvor er han nu lige? Hvordan i alverden kunne vi da glemme deres regning på Larsen? Det kan da nemt ske, Manfred. Jamen, vi får jo en helt stak hver dag. Men de har da ikke kniv med på Larsen. Ja, der var en her for lidt siden. En, der hed Skidte vidt et eller andet. Jamen, han var... Hold nu kæft, Irene. Det min kone ville sige, det var, at vi har lige anbragt alle vores penge i banken på Larsen. Nå, jamen så skriv der en check. Ja, skriv der et par stykker, Manfred. Nej, nu skal de bare høre på Larsen. Det kan jo godt ske, at telefonen, den bliver lukket nu. Men hvis der så skulle ske nogle forbrydelser, så... Hold kæft, Irene. Gå ud og lav kaffe. Nej, Kan det passe, du sagde nej? ja. For når du vil have mig ud i køkkenet, så vil jeg besked. Jeg skulle også ud og lave kaffe. Dengang hende, husar-Elna, hun var her for at handle bil. Men da jeg kom ind igen, der rendte han rundt om bordet. Og nu har du noget for med på Larsen. Hvad? Må jeg så være fri? Ja, men de kender jo ikke Manfred på Larsen. Når han folder sig ud, så er han nemlig farlig. Ja, han ser godt nok farlig ud. Men med mig kommer han ikke til at tage ret mange omgange omkring bordet. Nej, der kan de bare se. De vil lade dem fange lige med det samme. Og så bliver de svag. Og så kommer Manfred i
Jamen han er. Hvis han tror, det er på den måde, regningen skal betales. Hvad kan det være bekendt, at han er gået løs i øjnene? Nej, så er det godt. Så går jeg ud og laver kaffe. Men skulle der nu ske noget, fru Larsen, så kan de jo bare råbe. Syrene er jo så rasende jaloux på Larsen. Ja, det kunne man jo så forstå, hvis det var sådan en som Travolta, hun var gift med. Nå, bortset fra lidt Dumbago, så ser jeg da meget godt ud. Bevares Dumbago. Jamen, det har jeg også haft. Det kan man selv få væk ud. Hvordan det for Larsen? Gymnastiske øvelser. Det forsvandt på 4 dage. Nu er jeg ikke så meget for at slå knuder på mig selv. Men det hænder jo, at man skal ind under en bil. Ja, med kærekusten. For at skjule rusten, ja, det forstår sig. For Larsen, hvordan er de øvelser? Gå på gulvet, Olsen, så skal jeg forklare dig. Og bør dem så langt fremover, Olsen. Nå. Nej. Stræk knæene, Olsen, og hænderne ned mod gulvet. Ja, jeg taber sgu bukserne. Hør igen, Olsen. Stræk knæene. Og stræk arme. Kom så. Nej. Ja, men det hele skrider sgu ned. Ja, men sådan er det, når man render rundt på sådan en skuffe dejer med en vogn. De drikker også alt for mange øl og Olsen. Af mine. På kredit, Olsen. Jeg tror, jeg smider kitlen. Ja, men den er også bare i vejen. Så er jeg klar. Stræk så knæene. Armene ned mod gulvet. Og stræk knæene. Nej, de ligner jo en syg krabbe, Olsen. Se nu her, gør nu ligesom jeg. Ja, men det hele skrider jo ned. Stræk til knæ og stræk til arme. Se så efter, Olsen. Langsomt fremover. Ja. Vent lige lidt. De forbandede bukser. Kom så, Olsen. Langsomt fremover. Hvad sagde du? Det er Olsens detektivbureau. Ja. Nej, det er sekretæren, de taler med. Ja, for han er selv ude og skygge en mand, der laver fiddeli-put med sin kone. Nej, det er noget med en strile, der hedder Rosa Jensen. Ja, hun arbejder nede i restauranten Blå Ged. Ja. Hallo? Er vi der? Hallo? Så røg de sidste 4 brugte biler, Syrene. 8.600. Ja, så kan du måske betale telefonen. For lige som jeg sagde snakket, så blev den afbrudt på grund af restantie. Man har sgu da heller aldrig fred her. Jeg har forresten lige været ude og feste en ny sekretær. Stine Simmelskær hedder hun. Hun kunne faktisk være her hver øjeblik, det skal være. Stine Simmelskær? Jamen, det lyder da som en gammel tandløs en, der sidder og strikker ud på heden. Ja, hende behøver jeg da vist ikke at være bange for. Svend måske lige prøve på at få fat i dig. Kom. Ja, det er så deres plads. Og det der, det er min kone, Syrene.
Syrene, det er vores nye sekretær. Nej, Jeg siger sgu jo. hende vil jeg ikke have. Du har jo både tænder og alting. Både her og der. Og du ser slet ikke ud til at hedde Fimmelsk her. Og Manfred er dig. Nej. Hvad er der galt med mig? Galt. Ja, du minder mig dalme om en skål fløde, man stiller foran en gammel handkat. Du kan tro, det bliver løgn. Hold så kæft, Syrene. Jamen, du vil da ikke fortælle mig, at din mand kunne drømme om at være utro med dig? Sådan et prægtigt stykke kørvel. Synes du virkelig er det? Ja, jeg har i hvert fald aldrig set noget lignende. Der kan du bare se, Syrene. Her er checken. Så går du på skønhedsklinik og i damernes magasin. Og så kan du bare sige, at jeg kommer til at betale resten i morgen. Skide fedt, Manfred. Har hun fået skønhedsbehandling, eller skal hun have? Hun skal have. Nå ja, for ellers ville jeg jo nok sige, at du kunne tage til forbrugerrådet. Det er ellers et ret alsidigt det her, må jeg sige. Er der gang i forretningerne? Det går ikke for godt lige i øjeblikket. Der er for lidt utroskab. Så kunne vi måske sætte noget i gang. Ja, vi kunne da godt sådan Godt prøve at lave en lille prøve. Hov, bedstefar. Hold vand i blodet. Nok har jeg været striptease-danserinde, men det betyder ikke, at jeg skal være lokkedue i den her butik. Nixon Bixen. Nej, det var da heller ikke sådan ment. Det er godt. Det er jeg sgu ikke tid til. Sig mig en gang, Olsen. Tror de, jeg er interesseret i at komme ind på en forretning, blandt sammen med deres ordnecentral? Hvordan skal det forstås på Larsen? Ja, hvis jeg står og ekspederer, modtog min bydreng en telefonordre. 2 letmælk, et formbrød med virkes, en pakke fuldkorns, skygning af min mand og en servitrice. De boller, jeg plejer at få i karton. 4 lyse pilsner. Må jeg så få en forklaring, Olsen? Det må være noget med telefonerne. En kabelfejl eller sådan noget. Jamen, så ser jeg på den rettet. Hvem er kunden? Fru Iversen, Søndermarksvej 16. Vel, så må jeg ud og høre lidt nærmere. Ud til fru Iversen. Ja, naturligvis. Det er jo den slags ting, jeg skal leve af. Udmærket, Olsen. Hvad er det for noget med telefonen? Ja, den er lukket. Jeg har glemt at betale den. Ja, det er jo faktisk noget vøj. Et detektivbureau uden telefon. Så jeg får den betalt. Ja. Nu. Jeg kender ikke de der hedder telefonbulle. Måske kunne jeg få ham ind og reparere. Han kunne nok fikse et eller andet. Det er jo lidt hårdt, hvis man ligefrem skal til at betale. Jeg smutter lige ind til ham på vejen. Hvis nogen ringer, så er jeg ude og skynde. Ja, det er der nok ikke nogen, der gør. Jo, med en cykelklokke måske, nede på gaden. Ja, det... Men altså, jeg er ude at skygge. Så god, Olsen. Der var så varerne til fru Iversen på nær af rugbrødet der, de 2 sømælk. Det til fru Bruse Møllestien 8. Og husk at få flasker med retur. Jamen, jeg kan da ikke som detektiv. Skal vi blande, så skal vi blande. Farvel, Olsen. Sherlock Holmes rykker ud. Detektiven skal på varetur. Rent mig noget så grusomt. Det ligner nærmest et dobbelthospital. Det bliver det nok også snart. Kom ind. Goddag. Ja, det er politimester. Goddag.
etablissement. Og hvem står for det? Det er et detektivbureau, og vi er helt enige. Vi er næsten ikke til at stå for. Det kommer han for øre, at det er brugtvognsforhandler Manfred Olsen, der har indrettet det cirkus. Nemlig? Ved de, om han har autorisation? Nej, men jeg ved, han er lumbago. Så der kan vi hjælpe dem med. Hvad de kan hjælpe? Sig bare en gang. Er de, hører de til her? Faktisk ja. Jeg er den nye sekretær. Det forekommer mig, at jeg har set dem før. Men hvor? I restaurant Den Blå Ged. De sad hver aften på forreste række midt for og stak klarinetten helt frem, når de strikkede. En aften var de så tæt på, at jeg rev brillerne af dem med stroppen af min BH. Det vagte almindelig jubel. Jeg var der af tjenestelige grunde. Det er politiets opgave at forhindre usædelighed, lille dame. Det var jeg selv med til at forhindre, ved at sige nej tak til at møde dem bagefter. Må det ikke, de forveksler mig med en anden? Det er simpelthen umuligt, lille politimester. De er godt kendt inden for showbiz. Man kalder dem Bukke Bruse. Det var en lille sidespring. Nej, så vidt kom det ikke. Takket være mig. Lad os komme til sagen. Ja, hvis jeg nu gætter rigtigt, så er det ikke en festsang, du har brug for. Jo. Jeg mener nej. Så ved jeg jo ikke, om du har gået hen og er blevet lidt småkriminel og ved at få skæg i postkassen. Jo. Røv. Selvfølgelig er ikke det. Jeg vil gerne se. Ja, det er jeg helt klar over. Så er der den nederste gruppe der fra de små uartige mænd, som fupper deres koner. Men det kunne de vel ikke drømme om. Fordi man elsker en, så behøver man jo ikke at hade alle andre. Men lad mig lige kaste et blik på de brevordner der. Okay. Stå heller op for det. Lad mig hellere, så der ikke sker noget. Ja, vi må jo hellere passe på. For fanden. Ved du hvad jeg tror? Nej. Jeg tror, de gjorde det med vilje. Tror du virkelig? Ja. Høj mod embedsmænd i funktion. Det vender vi tilbage til. Ja. Han vender sikkert tilbage. Nå, der er han måske allerede. Kom ind. Ja. Mit navn er Fimmert. Jeg har fået pladsen som husassistent. M.K. Ja, det ligger der en seddel om. Så er det jo altså bare, at jeg er lidt i tvivl, om du er en han eller en hund. Nå, det er du selv om. Jeg er ikke så vanskelig. Men jeg løfter dig fra det, når jeg tisser. Og jeg bliver også barberet hver dag. Den er helt vinkel. Der står her, at du kan gå i gang med opvasken. Køkkenet, det er derude. Ja. Kællingen og Ståren ikke hjemme. Nej, herr Olsen er ude at skygge, og fru Olsen er på skønhedsklinik. For helvede. Ja, så var det nok den, hun kommer hjem. Jeg har set hende. Nå, men jeg går i gang med porcelænet. Ja, nu myldrer de sgu pludselig frem. Måske er det omsider min klient. Kom ind. Goddag. Mit navn er Nakkerup. Goddag. Er du vel på knallerten? Nej. Ja, det var hende, der ventede mig. Du er gift. Ja, det er så svagt antydet her. Nærmest overgift. Værsgo, sid ned. Tak. Det kan jeg desværre heller ikke. Hun sparker også. Preben Elkær, han kan godt gå hjem og vokke. Hold kæft. Nu må jeg tage af med hende. Ja, hvad hedder din kone, Nørrebro? Erotika. Var det erotika? Nej, hen. Vi er altså 800 forud. Jamen, det er da helt i orden. Kunne det komme til at knive, så
sætter jeg bilen og stomhuset, bare jeg kommer af med hende. Ja, det bliver jo nemmest, hvis hun har været der utro. Er hun sanselig nok at råbe? Ja, lidt. De 2 første mænd har hun lagt ihjel. Fra den 23. og til nu har hun haft 4 kærester. Den sidste ligger på sygehuset. Der var det kører bedre. Ham brækkede hun 3 ribben på. I Elskov altså. Er hun stor nok at råbe? 140 Centimeter? Nej. Kilo. Hun fylder ligesom 2 rummeter stødbrænde sat op i stak. Jeg vil regne med, at hun smækker mig ind gennemsnitligt 4 gange om dagen. Hvor mange personer er I her til hverdag? Olsen og hans kone. Lad mig se. Det bliver 2 i alt. Nå, efter opvasket dem, så ser det ud, de er 40. Vil du noget om, hvor hun har sulp og opvaskebørster og alt det her? 0. Aner det ikke. Det er ikke mit bord. Nå, så kommer jeg hele porcelæn i en stor plastikbalje og kommer noget soda ud derpå. Og bruger gulvskrubberen til det. Hvad var det for en baller? Det var hushjælpen. MK. Nå. Når nu din kone slår dig nok, giver du så selv grund til det? Ja. En gang var jeg godt nok. Jeg er fræk. Hvad sagde du med? Jeg sagde af. Så fik jeg fræk igen. Men har I noget overskudslager? Det er vel ikke sådan, man kan få hinanden i stedet for. Hvis jeg nu giver en 14-fods motorhjørn i byt med påhængsmotor. Det tror jeg nu altså ikke Olsens bureau er lagt an på. Men det var måske ikke nogen dum idé med genbrug. Det er godt. Nu skaffer vi nogle beviser nok op, og så kan du blive skilt ved dom. Jeg har også tænkt på at skyde hende, men det er vel ikke helt lovligt. Har du aldrig tænkt på at handle i selvforsvar? At give hende en på buelampen? Altså, at begå selvmord? Ja, jeg har jo godt nok en bog om boksning. Her og studere det lidt. Og vask hende ind med et helvede. Ikke nå. Det kunne sørme være sjovt at prøve som det sidste i denne verden. Det vil jeg lige tænke over. Her har vi mit ord, hvis det er sådan, at de vil tænde en krans. Tag nu og vær et mandfolk, når du råber. Du skal da ikke lade dig tvære helt ud af sådan en som hende. Ved hun, at du er her? Det hele for varmt, men det var så en frygtelig tanke. Ja, det var godt, Pusler. Gå ud. Kan du lukke ret? Det er hende. Mit liv har endt. Kan jeg ikke der champagne? Har de ikke lov til et stykke mand for det stykke udtøj, der kalder sig Nokkerup? Nej, hvis de har lopper, så må de henvende dem på statens skadedyrslaboratorium. Eller på apoteket, det vi er overfor. Det skal ikke være en æsvis. Jeg tror, mit skvatland mand befinder sig her i huset. Han er gået hjemmefra. Ja, det kan jeg vil godt forstå. Hvis jeg var i hans sted, så drak jeg med den. Jeg tror, han er derude. Nej, det derude, det er privat. Væk! Kom her ind, din pissemyr! Ja. Kom nu. Den kan man lige forklare. Jeg var far vild, og så... Ud! Eller du skal få en til på snakken. Nej. Au!
for sådan et eksemplar. Hende får han aldrig udknæppet. Vi skal dele nok vende ham af med at blande min lille gode forretning ind i alt hans slus. Her var så nogle varer. En yoghurt, en sød, 2 kerne, et stykke danbog, undersøgelse af min kone og en bagersvend, Holt Nørregade 18, anden sat til højre. Og dette her kom med posten til privatopdagerne Olsen og Larsen, Ismageriet Gormsgade 6. Det lyder ellers dejligt, ikke? Min mand og hans kontor, der har man låst og rullet ned. Behøves de det, hvis de har rent mel i posen? Jeg vil have erstatning, og derfor bedes Olsen komme herud og medbringe følgende. 5 kakaomælk, en halv piskefløde, 6 lavkagebunder i cellofan, 4 marcipanbrød, et glas brombærsyltetøj. Jeg er blevet trøstespiser, men min mand drikker. De har klistret taber over nøglehullet indvendigt. Henriette Sørensen, Radiomagasin, Nyvej 56. Og tomme flasker med tilbage. Jamen, hovfru Larsen, har du ikke selv et bud? Ham har jeg fyret, nu har jeg Olsen. Farvel. Budcentral og snushavevirksomhed. Festsange og opklaring af almindelige småmor. Det kan man da kalde blandelandhandel. Hold kæft. Yes, tredje et. Er det her, man får hjælp, Lilje? Det kommer sandelig an på, hvad det er for en hjælp. Hvis det drejer sig om bremselshjælp eller kunstigt åndedræt, så må vi desværre sige nej. Nu skal de ikke være næsvis. Jeg er en af byens mest sofistikerte damer. Min navn på Spjældager. Siger dette måske noget? Ja, det lyder som om, de har været i brummen adskillige gange. Men hvad kan vi hjælpe med dem med? Jeg skilles fra mit svin af en mand. Men først forlanger jeg ham skygget. Den klarer vi. Skal de have noget med fra ismageriet? Om jeg skal have noget med fra ismageriet? Er det ikke et detektivbureau? Jo, men vi er ret alsidige. Det er 800 dask forud, før jeg sætter papiret. Blyanten til papiret. Klart. Er der en grund til, at de vil skilles? Der er 2 grunde. Jeg er kommet ud for tidligt hjem fra Costa del Sol. Her er den ene grund. Og her er den anden grund. Den lå på flyet, og de hang fast i en kaktus ude i vinterhaven. De har sandelig muntret sig. Ja, med de beviser skulle det ikke være svært at slippe af med ham. Ved han, hvad de har fundet? Åh ja. Han havde den frækhed at påstå, at det var hushjælpens undertøj. Vi har en halvdagsdame, der hedder fru Nokkerup. Gud! Hende har jeg hørt omtalt. Men hun bruger da vist et andet nummer. Ja, må ikke. Hun får altid tøj fra en teltfabrik. Jamen, den er helt i orden. Nu skygger vi ham frem over en tidligklokken. Eller hvornår var han hjemmefra? Ved 9-tiden. Men pas på,
lige, vi har deres type på lager. Inden længe i hvert fald. Så bliver det 1200 ekstra. For en? Ja, vi er da ikke tilhængere af mænd i bundter. Og hvad får man for 1200 i dag? Så håber jeg også, at han er min type. Han er stille. Meget kultiveret og sportig. Han interesserer sig meget for boksning. Sådan en har jeg altid ønsket mig. Nu håber jeg så på det bedste. Tudeligt. Åh, hold. Han laver det her. Ja, Hvor det burde jeg styr gøre er dig om. Stine. Lad mig lige komme med ord, før de beskylder mig for noget som helst. Jamen, det er jo selveste Bukke Bruse. Og vær så venlig at forskåne mig med en navntak. Min kone har lige været her, ved jeg. Men hun er ikke den eneste, der har fundet noget. Hun har haft travlt med at pakke, da hun rejste fra Kloster til Sol. Her skal I se, hvad hun har med hjemme i kufferten. Og her. Samt denne. Værsgo. Hallo. I er ret foretagsomme begge to. Nu står der 1-1. Så vil du vel også skilles. Ja, tak. Jeg har hende bytte. Inderligt gerne. Og prøv at gætte. Jeg vil helst høre i hendes sted. Ja, det kan du godt glemme. Ellers skal du have en til oven i nøden. Nej tak, nej. Så må jeg nøjes med en anden. Velproveneret. Praktisk og huslig. Du har jo en hushjælp. På Nokkerup. Ja, hvis hun nu bliver ledig. Er hun ikke god til at lave mad? Aner det ikke. Vi har hende udendørs. Hun kløver brænde, bygger stengær, rykker busker op med rod. På Nokkerup det luftskib. Nej tak. Ved du, hvor saltet det er? Jeg er ved at koge bøffer. Koge bøfferne. Det lyder spændende. 0. Aner det ikke. Nå, så er det lige mig. Jeg har fundet noget brigårdsalgsalt på, så tager jeg det. Er hun ledig? Hun er en han. Nå, Nu slipper du lige 2.000. Og så skal vi nok sørge for, at alle bliver glade. jeg vil mere omtale mine inspektioner, da det var dem til ende, ikke? Selvfølgelig, lille overknippelsvinger. Men er vel en kammerat. Men lad os beholde beviserne. Så kan vi måske snart starte en manufaktur henne. Udmærket. Farvel. Farvel. Ja, der sker alligevel noget. Og pengene strømmer ind. Ja, det er godt nok hårdt at være privatdetektiv. Hvad er det der? Ja, det er bare til nye klienter. Det står på sædlerne. Mens pengene myldrer ind. Herligt. Har telefonrelevant at reparere? 0. Vi har ingen telefon. Så skal jeg sgu fyre op under ham. Det høve. Den er død som en sild. Tænk, er den virkelig? Goddag. Hvad kan vi gøre for den? Jamen, Manfred da. Den får ikke for lidt. Godmorgen. Jeg kan godt finde støvsugeren. Der er en til at finde noget i det her hus. Femmerstøv, vi kan ikke have rengøring nu. Vi kan vente de første kunder hver øjeblik, det skal være. Og din skål. Ja, skål, ja. Tak.
Det lyder sgu dejligt. Manfred, så har jeg lagt en besked til dig her på skrivebordet, siden i går. Her. Pandefoden har været her. Hvem fanden er Pandefoden? Er det måske en, der har fod i panden? Pandefoden, Manfred. Sig mig, kan du ikke læse, hvad jeg skriver? Ja, der var jeg ellers bedste skrift i dansk i skolen. Og har jeg måske godt skrevet det nye skilt der? Jo, det er sørme fint. Lad os se at få nogle skifte ud, så vi kan få nogle kleiner i kassen. Kleiner? Har Fimmerslev bagt? Skal du ikke ud og gå en tur, Sirene? En lang tur. Manfred. I går, da jeg stod og kiggede ind ad vinduet til pelsmagasinet, så kom der en forbi og nappede mig. Her. Jamen altså, hvis jeg nu bliver bortført, Manfred. Ja, hvor der handles, der spildes. Det kunne ellers også være skide spændende. Ja, det er godt. Gå nu, Sirene. Ja, så går jeg ud på strandpromenaden. Men Manfred, jeg tror slet ikke, jeg behøves at komme på denne hersens charmeskole i Holstebro. Du skulle lige have set nu marinesoldater i går. Hold da kæft. Hvad skal vi da stille op med hende? Det er sgu da ikke nogen problem nu, hvor du har fået hende og har jeg så nu. Du med. Hvem skal vi skifte hende af til? Gud, der er der masser. Kreditorerne vælter ind. Bare det var klienterne. Kom. Goddag. Du skulle nok have nogen mekanier. Goddag, Ulle. Ja, det er så godt, du kom. Det er jo ikke nemt at drive forretning uden telefon. Nej, men var det nu også nemmere at betale det i regning? Jeg har sgu andet at bruge mine penge til. Jo. Det er der ejer telefoner her i huset. Ja, siger du. Der er jo fru Larsen, nede i Ismæreriet. Måske kunne du lave lidt fiksfakserier med hendes. Så du mener, at vi skulle kappe hæs over og give det? Ja, ud af mærket. Altså, det blev lidt kompliceret. Så skal lige høre til Ismæreriet, når du ringer. Ja, frøken Fimmel, Simmelskær. De siger bare, Ismæreriet og Olsens Bureau. Og hvis så det er noget med futmælk, så der skal de bare røre på igen. Var det ikke nemmere at sige udsolgt? Ellers så ringer de jo bare igen. Jo, det var måske nok. Gå du så bare i gang på det. Ja. Vi skal lige have aftalt det her med finanserne. Hvad var regningen her for? $2.061,40 står der på rykkeren. Og hertil kommer der jo så et åbningsgebyr. Jeg tror, jeg kan klare det i operation på 1800. Men det er jo en helt løgn. Det er ikke sådan, at du vil have en kone. Vi har for stykker på lageret. Ja, jeg er godt nok en af bror, men... Hvad med Miss Irene? Nej tak, så ring spiller klaver sgu hen andre. Nej, men det kan vi altid vende tilbage til, Ulle. Gå nu bare i gang. Ja. Lad os så se. Jeg tror, vi har kalorier her. Nej, det var sgu ikke sådan dag. Var det ikke en idé at følge ledningen herovre fra telefonen? Graverne ikke? Prøv det, jeg synes, det løser med en ny knald. Ja, men det skal jeg nok sætte en stopper for. Her er der en ny ledning. Lad os prøve det. Helvede, tænk dig fra komfuret! Sidder man her og rører sin cigar, og så bliver komfuret tændt. Mærkeligt hus.
Jeg tror, jeg går ned i kældermøjer på Larsen og ser magtefin i lægen der. Ja, du ved, hvad det næste bliver. Ja, nu har jeg så gået turen, Manfred. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at få 2 pudler i snor. Han er nogle mærkelige snegle at se på, ham Femmerslev. Ja, jeg tror, han er transistor. Altså ikke det, man kalder dem, der går i dametøj. Jo. Det går lige i ærne. Du har endnu ikke betalt mig mine 16.000 kroner. Svinepels. Jeg dem henter du. Sluks. Gud, altså. Ja. Rolig. Pianissimo. Godt. Så jeg dig vise min instrument. Nej, nu bliver han knaldet fræk. Øjeblik. Jeg skal nok betale. Nu. Bravo. Det også kan hjælpe her i Danmark at rense gammel bøsse. Hvad er det nu? Du sælger kone. Ja, du kan få prima kone. Kontanto. Du hente straks espresso. Ja. Sirene. Det gælder livet. Hvad er han for en pelikan? Hvad det kone koster? 2.000. Nej. Rigtig nok for oven. Men forkert for neden. Hvad drejer sagen som? Sirene! Sirene! Ja, Manfred, har han skudt dig? Ja, nej, gør der lækker for ham. Film med ham. Ellers så skyder han sgu os begge to. Jeg er sikker på, han er helt vild med dig. Er han? Hvad det kone koster? 16.000. Inklusiv moms. Du kan altid flygte fra ham igen, Sirene. Okay. Altså, hvor er det spændende. Der kan du bare se, Manfred. Kom så. Kvittering. Det var det. Vil du nu om, hvad der var i den? Pose på, den var fyldt i skab. Ja. Jeg tror nok, det var gips. Og så kan jeg være forstå, at jeg kan få skeen op og sove. Kom. Kom. De har garanteret mig skilsmisse, og de har garanteret mig en ny livsbesager, inden der er sket, nu skal de blive sendt på retten. Ja, kæreste Brue. Vi arbejder meget intenst her. Ja, til resultat, ellers skal de komme med og slå en aften. Kæreste Brue, jeg forsikrer. Jo, ja. Hvad er det for en stabas, der render rundt ned i kælderen og bytter om for ledningerne? Har de ansat ham? Går det ikke efter tur? Jo, kæreste Brue. Fru Larsen, kom igen lidt senere. Gud, jeg skal lave et spil i put med telefonerne måske. Jamen, min er ude af drift for tiden. Det var det mærkeligt. Netop familien tør for graven. Begynder deres at ringe. Det må der være en forklaring på.
det er fru... det er Ismariet og Olsens Bureau. Nej, nu kan det være nok. Nej, vent lige lidt, frue. Jeg tror netop, at jeg har deres drømmehægt her i telefonen. Hallo? Ja, naturligvis. Vi har gjort en masse for dem her. Hvis de kommer herover nu lige med det samme, så vil hun vente på dem. Ja. Jo, farvel. Der kan de bare se. Deres livs lykke er på vej. Hvor bliver min sekretær dog af? Det går det meget godt uden hende. Jeg er virkelig imponeret. Hvor er det hende? Du kan fandme ikke holde ud og leve med mælk og havregryn længere. Er det ham? Jeg forsikrer dem. Vi arbejder meget intens her. Hvad siger? Er det hende, den harpe? Det er hende, der betalt en formue for at slippe af med. Og hvad har jeg? En modbydelige sjov. Men her, jeg skal blive en dyrsbøg. Nu skal jeg sende min folk ind og lukke den butik. Mit navn er politimester Spjællager. Og så skal jeg få dem ind og samle klemmer et par år. Lille Bukke Bruse. Min chef er ikke helt inde i sagerne. Jeg sørger for en dejlig dame til dig. Så er det det. Og hvem er den dejlige dame, må jeg spørge? Det er som en mig. Skal vi skride? Jamen, mener du, vi... Ja, jeg siger velkommen. Hvad i alverden? Det var dog forfærdeligt. Og vent lige et øjeblik, jeg glemte min taske. Hvad redder jeg dig for, Svend? Bassemand. Men tag det roligt, ham skal jeg nok lukke munden på. Hej. Det går sgu godt. Nu har jeg hverken kone eller sekretær. Jeg har hverken det ene eller den. Nu hopper jeg i havnen. Er det her, man opfordrer rå vandfolk til at slå rundt løs på svage, sagesløse kvinder? Det øje der, det er i hvert fald ikke min skyld. Ellers er ordentligt, det sagde konen hende der. Nå ikke, det er deres møgsekretær, der får min Anton til at gå til boksning, så han nu har udviklet sig til sådan en børste. Hvor er hun? Hun er afhentet af politiet, og så er det ikke engang løb. Lad mig lige notere. Vi vil gøre alt, for at kunderne kan føle sig tilfredse. Værsgo, sid ned. Skub væk, Erotigan! Ja. Jeg skal ikke til på glødendampen. Og så kæft! Jeg må lige. Se så stille. Undskyld. Nu har jeg meldt mig ind i bokseklubben Hermes. Og sporten er gået mig i blodet. Føler mig altid kampklar, når noget er værd. Hvor er han dejlig? Hør nu lige her. Nu angriber han igen. Nej, det var sødt. Hvor er han dejlig? Ja, det er fru. Og det er også lige nøjagtigt ham, at jeg har haft i tankerne til dem hele tiden. Min herre, hvad mener de om dette stykke, pragtstykke af en dame? Gå lige lidt ud på gulvet, hvis du gider, moster. Min Gud. Jeg vil gå igennem ild og vand. Jeg er helt vild med de atlantiske typer. Ja, hun er sgu da en, der kan være bekendt og vise sig med på gaden. Jeg har betalt. Jeps, den er hjemme. Må jeg gratulere? Min Anton. Behersk dig for helvede, Kæling. Og følg med efter mig. Det er sødt. Det skal jeg nok. Så står jeg her. Alene. Svigtet og hjælpeløs. Jeg er sgu da også svigtet og hjælpeløs. Er du? Ja. Så skulle
skulle det altså ikke forstås. Der er sgu da en grænse. Sæt dig nu igen, lille frue. Vi finder ud af et eller andet. Kom. Der er Olsen, ekspert i fodboldsvindel. Jeg skal lige ekspedere den der med først. Hun ser sgu ellers ud, ligesom hun er ekspederet. Nå, men jeg skal også fatte mig i kort til ham, den søde telefonmåler. Han siger at slå mig kaffe i sig nede med mig. Og ham tror jeg nok, jeg beholder. Og det mener han også selv. Vi har da aftalt, at... Prøv lige at slå på tråden til ham, Olsen, så kan I selv snakke om ham. Den er jo død som en sild. Det er jo da sjovt. Min, den er ellers levende som en makrel nu. Farvel, Olsen. Der sker i hvert fald noget her. Med eller uden min hjælp. De parer sig ud til højre og venstre. Det var for lidt kone for 16.000 kroner. Vil det sige, du her Syrene byttet? Ja, tænk dig, Manfred. Det frække dyr. Han siger, at jeg vejer for lidt. Og så er jeg for dum. Jeg vil have det, kone. Det skal du den fløjte mig for. Så, nu svinder overskudslager ind. Så har vi kun ham originalen Femmerslev tilbage. Femmerslev! Hvad er? Ja, Manfred vil vist nok slås med dig. Ja. Der er han bare. Kom, skal han se ham på noget på klaptræerne. Jamen, er du lige for noget land først? Du kan få en ægte fælde Femmerslev. Sådan har jeg nemlig ordnet det med alle de andre, der har penge til at gå her i firmaet. Nej, jamen, det er nok muligt. Men så er jeg den eneste, der er normalt af det kobbel. Selvom jeg bruger ørering og turban, så ordner jeg det på en anden måde. Og så rejser jeg. Jeg tror, det er Bodil Lutzen henne der. Skulle der ikke i amerikansk film? Det er altså Manfred. Og ham derovre til venstre, det er Christian Poulsborg. Du er sgu ikke for klog, Syrene. Tag nu og hold din mund, så vi kan se, hvordan det går med ham der, hypnotisøren der. Det tror jeg nu altså på, der er en fremtid i, Manfred. I hvad? Altså hypnosør. Ja, det er blevet meget moderne for kvinder med organistbesvær. Og så er det meget bedre end detektivbureau. For det var sgu også træls. Røv, Syrene. Hvordan skulle det egentlig så stilles an? Ja. Du skal jo bare have dig en vild kittel. Ja, så en briks, hvor de kan ligge på, mens du hypnotiserer dem. Så kan jeg jo være din klinikdame. Eller så kan jeg være ude i køkkenet. Jamen, de får op til 2.000 kroner per gang. Det var en op i Aalborg, der fik. Det læste jeg selv i avisen. Ja, der er sgu skøre kællinger nok. Du som er ikke den værste, Syrene. Syrene! Fat pen og papir! Vi indrykker annonce straks! Ja, Manfred. Jeg tror, du bliver god. Og du trykker bare, og så den vej ud. Tak. Ja. Og så kommer de to der.
Fint. Sådan, ja. Så render jeg dem ikke sammen. Flot. Og I skal ind igen med sangen. Fint. Ja, rundt om ølkassen. Flot. Ja. Og så kommer Syrene og Manfred til slut. Der kommer til. Så tager jeg lige sangen med ind, ikke? Og bifalder, det brager sikkert løs. Har I verset med? I 4-5 stykker til hver side. Vi skal lige have et billede her. Så skal jeg nok holde manuskriptet bagved. Ja. Vi skal have Manfred lidt mere frem, og Syrine også lidt mere frem. Sådan, ja. Og kom bare længere frem, Per. Lad Ellie komme foran dig. Sådan. Kom længere frem her. Ja. Har du fået der? Ja. Har du giften med også? Ja, jeg er altså med det. Selv lige der. Også mig. To røde står ude. Nej, Jens, du er der ikke. Lad være med at smile. Vil du ikke med at smile? Smil. Godt. Publikumsende vil, og håber I alle kunne synes om de sære folk, der på scenen kom. At gåsæt, der findes så mange slags. Syrine synes sig meget vaks. Dog sætter hun tanker i Manfreds knold, og han ønsker tit hende pokker i vold. En striber ved skrivemaskinen bliver sat, og spjælder synes hun er en skat, mens fruen på ferie samler ting.